Men velkommen til jer, der kigger med på en professor og en praktiker, der vil gerne tale lidt om digital nærhed sammen. Digital nærvær, kunne man også kalde det. Men lad os lige prøve at starte med, hvem det er, folk egentlig lytter til. Fordi Thomas, vi laver jo egentlig meget det samme. Vi læser en masse, vi skriver en masse, og vi fortæller en masse. Og du holder nok flere møder end jeg, det er jeg helt sikker på. Men vi har nogle interessefelter, vi kan godt lide at få mere viden, vi kan lide at udbrede, men vi gør det lidt i hver vores verden, kan man sige. Og i det, du er professoren, så ved vi nok godt lidt til, hvad for en verden du er i. Men kan du ikke fortælle lidt om, hvorfor professor i digital læring, og hvorfor i det hele taget professor? Altså, hvorfor det er en verden, du finder spændende at gå ind i? Ja, jamen, jeg er jo så på Aalborg Universitet, kan man sige. Jeg sidder på det institut, der hedder Institut for Kommunikation og Psykologi, og i en gruppe, der hedder E-Learning Lab, Center for Brugerdreven Innovation, Læring og Design. Og jeg er jo på universitetet, fordi jeg kunne godt lide at læse bøger, kan man sige. Det passer ikke helt, men det er lidt for simpelt. Men jeg synes, det var spændende at dykke ned i nogle forskellige problemstillinger. Det ved jeg, det kan du også godt lide, Tommy, og komme dybere ned i et emne. Og jeg blev meget fascineret af det her med samarbejde online. Var faktisk noget, jeg begyndte at skrive om allerede på 6. semester. Vi skrev sådan lidt om vores eget gruppearbejde i virkeligheden, og hvordan vi egentlig brugte teknologi til at mediere vores gruppearbejde. Så det blev jeg interesseret i allerede der. Så har jeg egentlig været interesseret i, hvordan vi som undervisere kan benytte teknologi i undervisning, hvordan studerende de bruger det i forhold til deres gruppearbejde, hvordan vi kan bruge det til møder, hvordan vi kan bruge det til forskellige typer, eller hvad sker der, når vi begynder at blande teknologien i lejen, kan man sige. Så det er lige kort om mig. Ja, men det er jo, og så er det, kan man sige, teknologi for teknologiens skyld. Altså det er vel egentlig læring, så meget var din indgang til det også. Ja, det var en rigtig god pointe, fordi sådan, det er en, jeg er faktisk også ude og holde mange foredrag. Jeg tror ikke, jeg holder helt så mange foredrag, som du gør. Men jeg holder en del, og noget af det, jeg virkelig prøver at sige, det er sådan, at hold nu fast i værdier. Hvorfor er det, vi gør det her? Hvad er det, vi vil med den her teknologi? For det, der tit sker, det står, at vi vil egentlig gerne have, at de studerende samarbejder mere. Og så lige pludselig hedder det Teams, og så bliver det Teams og Teams og Teams, og hvilke funktioner i Teams, og så er man sådan helt glemt, hvad var det egentlig, vi ville. Og det var noget, vi skulle samarbejde, det er også rigtigt. Nu har vi godt nok fået gjort alt muligt andet, men måske vi lige skulle prøve at kigge på, hvad var det egentlig, vi ville med det her. Så netop altså holde fast i nogle værdier og mål med den her teknologi, og tage den med i første omgang. Ja, så det er teknologien, der understøtter, men også giver muligheder. Ja, og det er sådan en svær dansk, kan man sige. Det er faktisk en dansk, kan man sige, fordi det snakker man tit om sådan, ikke, altså, jamen, lad nu, det er pædagogikken, der skal bestemme, ikke teknologien. Og det er et rigtig godt mantra på mange måder, men man kan også sige på nogle måder, så får man så måske ikke helt afsøgt nogle muligheder, hvis man gør det sådan. Så kan man sige, jamen, så gør vi bare, som vi altid har gjort, og så sætter vi kamera til, ligesom da man lavede, altså det tit, det er, noget af det, jeg siger tit, det er det der undervisning, vi lavede i foråret, og meget af det filmede teater. Fordi man ved ikke, hvordan man skal agere online, så vi tager bare en form, vi kender, og så filmer vi ligesom den, som man gjorde med film i starten. Det var simpelthen filmet teater, ikke også? Så man har heller ikke sådan fået afsøgt og kender ikke teknologiens muligheder, og så er det også svært at benytte dem. Så det er sådan en dans mellem, at pædagogikken skal bestemme, men i gang imellem, så skal teknologien også have lov at tale på sin egen vilkår, hvad den kan. Ja, og der befinder du dig stadig midt i den dans. Ja. Yeah. Og det er jo højaktuelt lige nu, kan man sige, hvor det vrimler med teknologiske muligheder, men også, vi har jo de samme værdier, vi skal have ud af vores undervisning og vores møder osv. Og så var det, jeg skal lige sige til jer, der kigger med Thomas, jeg har kendt hinanden i lang tid, vi har faktisk boet sammen også, og der kan jeg godt huske din glæde for at læse bøger bestemt. Du tog noget tilbage i filosofi, der gik det helt amok. Kan jeg huske, men også lidt et tegn på, at du også interesserer dig for netop teknologien og mennesket og læringen og så videre, og skrev din PhD også om at udvikle et læringsbegreb og så videre. Men grunden til, at jeg sådan lige tænkte, at du bliver simpelthen nødt til at tage fat i dig, det var, at jeg oplevede også som foredragsholder, at det blev mere og mere online, og havde en angst i mig selv i forbindelse med det, og startede nok også meget med filmet teater, og det er et foredrag, altså også nogle gange i teater.
Men så lavede du et, jeg kan huske, du ret tidligt faktisk var ude at skrive, at nu skulle vi passe på med at generalisere i forhold til nødundervisning. Og så ved vi en masse om online undervisning, bare på grund af det. Og så havde du holdt et oplæg, hvor du delte din link, din slides på LinkedIn. Og så tænkte jeg, det bliver vi simpelthen nødt lige til at tale lidt om, fordi vi er jo stadig lige nu, hvor vi ved jo ikke, hvor vi er på vej hen, men vi er i hvert fald stadig, hvor der er gjort nogle erfaringer. Og så er der så nogen som jer, der har siddet og vist noget omkring det her i lang, lang tid. Og det er nok meget min egen branche, der presser på med at sælge koncepter og kurser, og hvordan man gør det ene og det andet. Men I er jo nogen, der faktisk har kigget på det her i rigtig lang tid. Så jeg synes, det er rigtig spændende. Og der er nogle overskrifter fra et oplæg, du har holdt i IKT, Informationsinformationsnetværk, var det jo på Københavns Universitet? Professionshøjskole. Ja. Og jeg synes egentlig bare, at det er nogle gode underskrifter til udgangspunkt i. Du taler sådan set bare løs, så kan det være, at jeg supplerer lidt med min verden undervejs. Og vi kigger meget på undervisning og så videre i starten. Vi går måske lidt over i møder efter tiden, men jeg er sikker på, at noget af det her, det kan sagtens bruges i begge dele. Men for det første, så havde du en slide, der handlede noget omkring det her med mødeundervisning og online undervisning, hvor du faktisk også ret provokerende spørger, har vi overhovedet oplevet online undervisning? Vil du uddybe det lidt? Ja, og det er jo fordi man kan sige, og det er ikke for at gøre den indsats mindre, som folk har gjort i løbet af foråret. Rigtig mange undervisere har gjort rigtig, rigtig super mange spændende og gode ting, og der er en masse, vi kan lære af det. Så det er ikke noget med at sige, at det vi har gjort, det ikke var godt. Men noget med at sige, at der findes faktisk utrolig meget litteratur og 30-40 års erfaring med forskellige typer af online undervisning og online læring, og hvordan man kan tilrettelægge det. Jeg er selv coach her på en konference, der har kørt siden 1998, om hvordan man tilrettelægger online læring. Så det er noget, der er sådan en rigtig lang historik med. Så på den måde kan man sige, ikke, at nødundervisning, jamen, der har man jo ikke kunnet nå at trække på de erfaringer. Altså for eksempel, hvis man bare skulle tage sådan helt banalt, Open University i England, det er et online universitet, eller det har været distance education institution i mange, mange år. Det tager dem 2 år ude, altså at udvikle et kursus. Det er lang tid, ikke? Og det tager lang tid at udvikle online kurser, lang tid at udvikle kurser i det hele taget. Så nogle gange er det lidt det der med, at man så siger, jamen, nu har vi har fået en masse erfaringer, men det er ikke, man kan ikke sammenligne på en eller anden måde sådan et kursus, der helt fra bunden er tænkt til at gå online med noget, som man hurtigt har skulle omstille. Fordi det vi har gjort, det var, altså jeg sad selv og så tænkte, jamen på mandag, der skal jeg have mine forelæsninger. Jeg har sådan en masse forelæsninger, jeg plejer at holde. Hvordan skal jeg lige få dem lavet om til noget? Det kan jeg ikke. Jeg kan kun lave det der filmede teater, hvor jeg så egentlig holder forelæsninger der via Skype, kan man sige. Ikke? Og det er super dårligt, men det var, hvad man lige kunne nå at gøre, ikke også? Meget hurtigt. Så det der med, at man meget hurtigt knalder en løsning sammen, kan vi lære rigtig meget af, men det er ikke det samme, som at man har arbejdet med, altså designet online undervisning. Det tager lang tid, og man lægger meget tanke i det, og det er teoretisk informeret, så videre. Kan du prøve at komme med et konkret eksempel? Altså, hvad er god online undervisning, når man ligesom bruger den viden, der er, og hvad følger ikke med, når man bare ligesom filmer, at man siger noget? Jamen det er jo for eksempel hele forløb, man tænker sådan. Altså jeg underviser selv på en master i IKT og læring, MIL hedder den, og der har man jo tænkt igennem, altså der for det første, der er jo sådan et face-to-face modul, der kører over 3 dage, men derefter kører det online. Jamen så har vi jo lagt nogle aktiviteter ind, kan man sige, der egentlig handler om, hvordan kan de studerende begynde at tænke sammen og udveksle sammen, hvordan kan vi diskutere med dem, fordi altså det der med forelæsning, det bliver hurtigt meget sådan en envejskommunikation, hvor der sidder en og taler, så sidder der sådan 50 tomme Zoom-billeder, og man ved ikke rigtigt, om de stryger tøj, eller om de er gået, eller hvad der egentlig sker. Men hvor man prøver at tilrettelægge et forløb over tid, altså hvor det er tænkt ind fra starten, jamen, vi kommer ikke til at holde de her forelæsninger på samme måde, eller også er de der og der, men det er en helt anden måde, vi tilrettelægger det på. Og måske er der mange flere aktiviteter, hvor de studerende skal diskutere og lægge noget op, og man kommenterer skriftligt og giver noget tilbage. Så det er sådan nogle helt andre, altså man tænker i nogle andre typer aktiviteter simpelthen, og hvordan man bygger det op og laver et forløb. Det er det, I kalder participatory design, eller hvad hedder sådan noget?
jeg bare sige, du skriver meget om det der betydningsfor, altså det med læring, hvor man at deltagelsesformer og sådan noget. Er det her, at man simpelthen har tænkt netop, at det er der, jeg godt kan se, så det ikke indvejs længere, at man stiller kamera op og siger noget, men man faktisk har designet, så man udnytter det her med, at man kan bryde tid og sted helt grundlæggende, og hvordan man som medvirkende faktisk. Det er nok meget den del af det. Det er, hvilken rolle har den, som ser og lytter på det her? Altså, der er jo mange forskellige måder at designe online læring på. Der findes også den der lidt mere traditionelle, hvor man lægger noget indhold op, og så kan den enkelte gå ind og konsultere det, og så tage en quiz, og så se, om de har lært noget. Det er sådan en klassisk e-læringsting. Og så er der den her tænkning. Hvis man er interesseret i at være noget mere praktisk, så kan jeg anbefale Jilly Salmon, hedder hun. Det kan være, du kan lægge et link ind til jillysalmon.com, og som har skrevet om e-tivity, så har en hel metode til, hvordan man udvikler online kurser og modeller og alt muligt. Men altså, hvor det egentlig handler om at så sige, jamen, vi bliver nødt til at have folk til at diskutere, vi skal have folk til at lære af hinanden. Så hvordan designer vi flows og aktiviteter, hvor folk gør det? For det er jo egentlig også en stor del af læringsmodellen, for eksempel på Aalborg Universitet eller andre steder, at man diskuterer med hinanden. Det er jo ikke bare, at man kommer til de der forelæsninger. Det er også, at der er noget diskussion med hinanden, og man prøver at udfordre, debattere og aktivere på forskellige måder. Så det er jo alt det, der sådan skal redesignes og tænkes om og laves i et flow, kan man sige. Ja, og der, det kan godt være, lige her skulle komme ind. Det er faktisk noget, det, jeg gerne vil tale med dig om. Så måske ikke lige var de der slides, men det er noget, jeg ved, som du ved meget om og brænder meget for. Og det er jo netop de praksisfællesskaber, man indgår i som studerende for eksempel, eller som deltagende noget. Fordi det er jo noget af det, som vi ser, nu jeg snakkede lige med min kone i går, som sagde også, at der var noget omkring det her med studerende. I må godt tage vores natteliv, men I skal ikke tage vores studieliv. Fordi det der at komme op og mødes og vende og dreje ting, det kan jo selvfølgelig være socialt, men jeg tror bestemt også, at det har noget med det faglige at gøre. At det er jo også noget, der i hvert fald bliver udfordret, hvis man kun stiller kamera op og taler til 100 mennesker, der sidder. Men hvilken rolle spiller det der fællesskab i læringsprocessen, som folk har med hinanden? Kan du ikke lige prøve at sætte nogle ord på det? Jo, det er utrolig vigtigt. Altså, og særligt i forhold til online læring, har man, altså, man kan jo tit se, at den der sådan distance education model, hvor altså, folk de, sådan, kan tilgå materiale, når de selv vil, og bare køre i deres eget spor, altså, der er et meget højt frafald. og det er egentlig ok, kan man sige, fordi det er designet til. Men hvis man gerne vil køre en uddannelse, som vi gør, hvor der er semestre, hvor folk på en eller anden måde skal noget med hinanden at gøre, så det der med at designe social lim er utrolig vigtigt. Altså lave nogle aktiviteter, hvor folk kommer til at diskutere, møder hinanden og snakker sammen og opbygger sådan, ja, netop det du kalder et praksisfællesskab, ikke også? De ved, hvem hinanden er, og man tør sige noget til hinanden og debattere de ting i en gruppe eller i lidt større forsamlinger. Altså det er utrolig vigtigt, og det er jo noget af det, der er ekstremt. Altså, jeg tror, det var Peter Dalsgaard fra AU, der sagde, at meget af det her, det handler også om, ikke bare designe bygningerne, men vi skal designe, hvad der er imellem bygningerne. Det liv, der er imellem bygningerne. Og det er jo det, der er svært. Hvad siger du? Så er det socialt lim, eller hvad du sagde? Ja, socialt lim. Ja, det, der holder os sammen, ikke? Og binder os sammen på en eller anden måde. Og det er ekstremt vigtigt også at lave online. Faktisk Jilly Salmon, der har sådan en 5-stage model, der handler meget om, og den første fase hedder simpelthen bare online socialization. Og hvordan vi kommer tæt på hinanden i sådan nogle kurser og begynder at kunne stole på hinanden. Altså, det er en utrolig vigtig fase, og det her med, at man føler, at man lærer sammen med nogen og er sammen med nogen om noget. Altså, det kan man også se internationalt. Altså, sådan nogle gode online PhD-programmer og gode online undervisningsprogrammer, der er tit sådan et element, altså det har man mere og mere fundet ud af, det at man kan understøtte. At lærerne, at folk de lærer sammen er sociale, det er utrolig vigtigt i forhold til at holde folk til ilden og holde dem interesseret og motiveret. Ja. Og det er jo også, det tænker jeg er meget ekstra interessant i den tid, vi er i lige nu omkring hjemmearbejdspladser og de møder, man så holder. Altså, der tror jeg, mange de savner den der kaffeautomatsnak, hvor man både socialt, men også fagligt set forventer nogle ting. Jeg snakker faktisk med min kone igen, vi snakker meget om man skulle have sådan et rum, der hele tiden var åbent i løbet af dag, hvor man altid kunne tjekke ind, når man lige har tid, og se om der var andre, der lige var med på en snak. Men det er nok til at formalisere, fordi det bliver meget stringent styret, fordi det skal være online. Ikke? Så det kunne være interessant at bruge de tanker, du siger der med det sociale lim,
hvordan faciliterer vi faktisk den? Jo, og vi gør det jo, altså, det er jo også, det er ikke, altså, og der tænker jeg meget, fordi jeg tror ikke, altså, jeg tror ikke, at de studerende har savnet forelæsningerne, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tror, de savner at komme ind i et lokale og sidde sammen. Ja. Hvad der så foregår dernede, det lytter de måske sådan 5% efter. Men det der med at komme sammen, og jeg tror også, et begreb som rytme er faktisk et, man har brugt inden for sådan noget online design. Også det der med, at man har nogle tilbagevendende begivenheder, men også har et sted at gå hen. Man går hen til kaffeautomaten, så kan man altid få en snak. Og det kan godt være, man skulle have sådan en digital kaffeautomat, men også det der med sådan at bygge ind, jamen, har vi lige et check-in mandag morgen, hvor vi siger godmorgen til hinanden, og så sidder alle lige i nattøj og ulet hår, og har vi så lige en onsdag eftermiddag, ikke? Altså man kan jo begynde at designe sådan nogle ting, og sådan sige, så gør vi lige det, og så kan man lige, men hvor man har den der rytme og sådan stabilitet, kan være meget rar for os alle sammen på en eller anden måde. Ja. Så det kan man godt tænke i sådan nogle strukturer, og det er jo det, vi slet ikke har fået designet ind, kan man sige, i løbet af det her forår eller efterår, for den sags skyld. Altså, hvordan vi sådan på en eller anden måde skal holde kontakt og være sammen med de studerende, faktisk opbygge det her nærvær. Ja, spændende. Og det er også tydeligt her, igen, det vi snakker om i starten, med at binde de her verdener sammen med nogle værdier og de muligheder, som teknologien både giver og begrænser sig. Og det leder så om i, at det kan godt være, at det er jo det ord, der fangede mest af alt i din slides, du har lagt op, men du skrev simpelthen fra kødhed til nærhed. Og det er ikke mange professorer, man sidder og der skriver kødhed. Det lyder jo helt anderledes måske, men vil du lige prøve at sige, hvordan sådan et ord lige pludselig dukker op, og hvad du egentlig mener med det? Ja, kød. Jamen det er fordi, jeg synes, der har været meget fokus på kødhed. og kød, med kødhed, så mener det der med, at vi bare er tæt på hinanden. Mm. Det er som om, jamen, hvis man nu hælder de her studerende ind, 100 studerende ind i forelæsningslokaler, og så en underviser, jamen så er der nærvær, så er der god undervisning, og så er vi nær med de studerende. Og det synes jeg lidt, det er sådan det samme billede som at sige, at vi er nære, fordi vi sidder sammen med nogen i en bus. Men det er vi jo ikke. Hvis vi sætter os ind i et tog eller en bus med andre, så er vi ikke nødvendigvis nærværende eller nær på dem. Snarere tværtimod tror jeg, det var Goffman, der kaldte det sådan, altså det der elevatorblik, man kan lære, når man stiller sig i en elevator, hvor der står 5 andre mennesker, man er ret tæt på, hvordan man så kan kigge på måder, så man signalerer, at man ikke er tilgængelig for dem virkelig. Ikke? Så der er masser af steder, hvor vi er fysisk tæt på hinanden, men hvor vi ikke er nære på nogen måder. Men det er kødhed. Ja, hvad siger du? Det er kødhed, det her med, at vi er tæt på, men ikke bedre sammen, kan man sige. Ja, lige præcis, ikke også? Og der synes jeg, der er det sådan som om, at man har en tanke om, at hvis man bare får proppet de der kroppe ind i en lokale, så er der nok en nærhed, ikke? Og nu kan vi endelig komme tilbage til universitetet og være nære med de studerende. Der synes jeg, vi godt kan problematisere den præmis. Jeg tror, de studerende oplever en nærhed, fordi de går også ud sammen, og så er de i kantinen og snakker sammen. Jeg synes ikke, vi nødvendigvis har den nærhed i undervisningen. Altså, jeg står måske med, kan man sige, 70 studerende, og så taler jeg, og når jeg spørger, er der nogen, der har nogle spørgsmål, så er der som regel ikke særlig meget, altså sådan vi har sådan en forestilling om, så opstår der sådan en dialog, og så laver man pingpong, men altså med 70 mennesker i lokalet, så er det ret svært at have sådan en dialog i virkeligheden. Og jeg har faktisk snakket lidt med vores 5. semester om det, fordi i starten, der gjorde det, at jeg stillhedsskammede dem, kan jeg sige, eller fordi jeg spurgte sådan, har I ikke noget, vi ikke, altså, kan I ikke sige et eller andet? Har I ikke nogen spørgsmål? Er der ikke et eller andet? Det var der aldrig. Og så kan man også tænke på, at måske er det faktisk, fordi den der dialog, den er jo ikke ægte en dialog. Altså, hvad skal de egentlig stille spørgsmål om? Hvad er interessant for alle de andre 70 mennesker at høre? Og hvordan kan man egentlig have en meningsfuld dialog, hvor det en står foran 70 mennesker? Er det faktisk en god type af dialog? Eller er det bedre, når jeg så kommer hen til dem i grupperne og kan gå rundt, og så bruger vi tiden der? Så det var også for at problematisere den der tanke om, at vi har nærhed med de studerende på universitetet, fordi det synes jeg faktisk ofte, vi ikke har. De har nærhed med hinanden, men jeg er ikke sikker på, at den der relation fra underviser til studerende nødvendigvis er så nær, som vi nogle gange forestiller os. Men det kan jeg jo sige fra min verden også. Altså bare sådan en iagttagelse med, hvis det der med at være nær underviseren, hvorfor starter folk så altid med at sætte sig bagerst, og så de sidste ankommende, det er dem, der bliver nødt til at sidde foran. Altså nogle gange, så snakker jeg virkelig om angsten for at sidde foran, og jeg skriver den der tit på sådan en slide i starten, eller på et stykke papir, der er ingen, der bliver hævet op og skal lave et eller andet mærkeligt. Sid nu trygt forrest, og så videre. Ikke? At det, og jeg kan også opleve det meget,
Fordi jeg prøver også meget at sige, om I kommer med trusler, om I kommer med erfaringer, idéer eller andet, kom bare med det. Jeg er interesseret i at få noget tanker omkring det her, ikke? Eller en ting, jeg også har lagt mærke til, det er i pauser, når vi holder dem. Der er meget, meget få, der faktisk kommer op og taler med mig. De taler med hinanden. Og det er jo rigtig, rigtig godt, fordi så kan jeg gå og lave noget andet, ikke? Men nogle gange så virker det også meget underligt. Altså, det er som om, at jeg er kun i rummet, når jeg står og taler. Men ellers ikke, så er det bare et eller andet, der kommer udefra, ikke? Du var på en skærm, var i virkeligheden bare det samme, ikke? Ja, og det, der er interessant, det er jo også, at når der sker sådan nogle ting her, det er jo også, at vi begynder at stille spørgsmål til, hvordan har vi egentlig ellers gået før? Altså, er det bare netop nærvær, fordi vi er der. Og det er jo et rigtig godt spørgsmål at stille, hvordan kan vi facilitere den del, kan man sige. Ikke? Ja, jeg synes også, det er noget, vi kan bruge til sådan at reflektere over, og sige, jamen, har vi faktisk været nære? Er vi nære, når vi holder en forelæsning? Hvornår er vi nære med de studerende? Hvornår er det vigtigt? Hvornår er det vigtigt at være sammen? Og hvornår er vi talking heads? Jeg har for eksempel prioriteret i år på 5. semester at sige, jeg tror egentlig, jeg indspiller nogle korte forelæsninger af kvarter per læringsteori. Og så, når vi kommer, så bruger jeg tiden, så sidder de og arbejder, og så kan jeg gå rundt og snakke med dem. Og der får jeg faktisk snakke med dem og får spørgsmål, og de er interesserede i at lige at høre. Så der har jeg egentlig faktisk en oplevelse af, der får jeg noget andet, mere nærvær, end jeg gør, hvis jeg står og taler i 2 eller 4 timer, hvor lang tid det nu kan være. Ja, jeg tror også, det jeg plejer også at sige, det der, man har folk til at sidde og reflektere over det, man har sagt. Det er jo tit der, folk får mest ud af det. Det er jo de 10 minutter i slutningen, her sagt noget, hvor I kan tale om et eller andet. Ikke? Så det er jo vanvittigt vigtigt at få tænkt den anden form for nærhed ind, kan man sige. Og nærvær, som jo også er at man er i rummet, altså man er til stede, og man ikke har tankerne alle mulige andre steder hen. Det tror jeg også er vigtigt, hvis det tænker jeg for meget på som forlovsholder, at hvis de skal kunne være det, så skal jeg jo også kunne være det. Og det er også en af grundene til, at jeg ikke bruger slides eller PowerPoint. Det er fordi, jeg synes, det er rigtig svært at være til stede hos dem, hvis det er, at hvis jeg står og bruger på det, når de sidder i bordet. Men der kan være, det er et andet snak, vi kan tage en anden dag. Godt, fordi så leder det sådan lidt mere om over i det, som du også kalder flashability. Og altså, som i min verden, der elsker vi jo metaforer og ord, fordi det er sådan noget, der gør det lettere at huske, og det sætter også tit tankerne i gang om et eller andet. Men hvad er flashability? Vi får noget kød stadigvæk, men nu kommer der et andet ord ind og blander sig. Ja, jeg skal med det samme sige, at flashability var jo sådan en sammentrækning af fleksibilitet og flash på engelsk. Og jeg testede med nogle engelske kolleger, de var ikke helt vilde med den på engelsk. Jeg tror faktisk, helt sådan pænt formuleret, sådan kind of a porn word. Så, men jeg tror, man skal ikke bruge det på engelsk faktisk. Nej. Jeg vil jo gerne bruge det danske ord fleksibilitet i stedet for. Og det kan jeg egentlig også godt lide, og det er jeg ked af, at jeg ikke bare brugt med det samme. Men det er jo det der med, at vi lige pludselig er blevet mere fleksible i forhold til, om vi faktisk behøver at møde op i krop in the flesk på en eller anden måde. Fordi det tror jeg måske også, vi har fundet lidt ud af med det her, at en gang imellem, så fungerer det faktisk fint nok, at vi ikke behøver at komme med et eller andet sted. Måske er det fint nok med det her online-møde, og måske kan vi veksle mere imellem det, og så netop finde ud af, jamen, hvornår er det faktisk super vigtigt, at jeg er der fysisk sammen med folk, og hvornår kan vi så egentlig gøre det på andre måder. Måske det fungerer fint nok at have vejledermøder online, hvis man har mødtes med de studerende, og måske det, altså, så vi er blevet mere fleksible i forhold til, hvornår vi møder op, hvor vi har haft sådan en automatreaktion med, jamen vi skal jo mødes, og hvis man sagde sådan, prøv at høre, kan jeg ikke med via video, så er det meget besværligt og sikkert underligt, og hvorfor det? Og det er jo kun lige en halv time herfra. Og der tror jeg, vi måske er blevet mere opmærksomme på, at vi kan være fleksible, kan man sige, ikke? Og ikke altid behøver møde op. Og det tror jeg, der er mange fordele i. Ikke mindst, at jamen, altså, mange ting i forskningsverdenen, det foregår for eksempel i København, så når ministeriet de kalder ind til et eller andet netværksmøde, jamen så er det fra 10 til 12
et eller andet sted i København. Og hvis man bor i Aalborg, så altså lidt, jamen, 10-12 i København, det betyder så, at jeg skal væk en hel dag. Og jeg ikke kan aflevere eller hente børn og så videre, ikke også? Så det er enormt ikke særligt inkluderende. Det betyder ofte, at man siger, det kan jeg simpelthen ikke, det har jeg ikke overskud til, det har jeg ikke tid til. Og så er det kun en lille gruppe af folk, man i virkeligheden møder. Så det der med, at man er blevet mere fleksibel, fordi man ikke skal møde op altid, synes jeg er en øjenåbner. Ja, det er også fordi folk finder, at man faktisk godt kan finde ud af det alligevel, selvom man ikke er. Og det er også det, altså der er jo simpelthen så mange, der spørger, hvad er godt at gøre nu? Og der tror jeg også meget, og det kan sådan, nu kan jeg lidt bedre forstå, hvorfor jeg anbefaler det, jeg har. Men det her med at finde ud af lokalt, hvad der fungerer for jer, i stedet for. Fordi man netop, der skal være plads til den fleksibilitet. Der er ikke nogen en regel for, hvordan det her det fungerer. Der var et sted, der sagde, at jeg har fundet ud af det at holde ansættelses- og afskedelsessamtaler. Det var ikke særlig godt online. Det tror jeg heller ikke på. Og så er der også noget med innovative processer, at de heller ikke fungerer vanvittigt godt online. Der var det også, hvor man skal lave noget sammen ved et bord og koordinere noget. Det er utroligt svært. Ja. Så det der med at finde ud af, hvad fungerer lokalt for os, så tror jeg også den der med en anerkendelse af de meget forskellige behov. Altså der er jo mange, der også snakker sådan introvert og ekstrovert lige nu, hvor jeg tænker, jamen det at du er introvert, altså introvert og ekstrovert, de har jo lige meget behov for social kontakt, der er bare nogen, der bliver mere drænet af din andre. Men man kunne også sige, at det kan godt være, at du selv er introvert, men for dine ekstroverte kollegaer, de har faktisk brug for, at du også møder dem, kan man sige. Men det er jo det, der er spændende, at der kommer måske lidt mere netop fleksibilitet i forhold til processer, som vi har før os, før alt det her. Så det synes jeg bestemt er superspændende. Og er der egentlig nogle, hvad skal man kigge efter, hvis vi skal finde ud af, hvad fungerer for os i forbindelse med det her? Er der noget, du sådan vil tænke i, at hvilke spørgsmål skal man stille? Hvad skal man se på for at lave en god lokal forståelse af, hvordan skal vi bruge det her hos os? Ja, altså det er jo noget med, så må man jo simpelthen prøve af, og så prøve at diskutere, hvad fungerer ikke. Være opmærksom på magt, altså hvis det er en arbejdsplads. Der sker noget med online møder, ikke? Altså mange de begyndte også at lave hybride møder, hvor der måske sidder 8 i rummet, og så er der 2 med online, ikke også? Og der kan man sige, der begynder der at opstå virkelig sådan, altså hvis man har prøvet at være med som online person til et møde, hvor der sidder 6 i lokalet og kigger på hinanden, så bliver man meget, meget hurtigt lukket ude. Så også begynder at have sådan nogle kutumer for, hvordan går vi rundt i rummet, for eksempel. Eller ikke går rundt i rummet, men for eksempel, hvordan sørger vi for altid at kigge op, og at nogen har dit spørgsmål, for inkluderet dem, der ikke nødvendigvis er med in the flask. Der er sådan en masse små ting, man kan begynde at gøre, ikke også? Og, det er jo ligesom det samme, at vi har en masse vaner med møder, som vi tager sådan helt for givet, ikke også? Alle kommer ind, og så sætter sig ned, og så har vi en dagsorden, og vi har forskellige ting. Og der skal vi jo sådan have bygget også nogle rutiner og praksis op omkring, hvad gør vi så lige pludselig, når det er online, ikke? Skal folk møde ind lidt før, eller hvad gør vi egentlig? Og hvordan afslutter man et møde? Fordi der sker jo også det, hvis man nu trykker som host, så trykker man leave meeting, ikke? Og så siger det bare bang, så lukker mødet, og så er man bare væk fra hinanden. Ja. Så hvordan får man sagt godt farvel, så det ikke er underligt for nogen? Så der er en masse af de her små ting, og dem må man jo prøve sig lidt frem med, og finde ud af, hvordan fungerer det. Fungerer det godt, hvis nogen de sidder sammen og andre? Altså, de hybride møder, synes jeg, kan være udfordrende, fordi det er udfordrende der med, hvem der får lov at tale og så videre. Så måske nogle gange er det bedst at sige, for alle er lige, så mødes vi egentlig online, alle sammen, ikke? Fordi så er man ligesom på lige vilkår. Ja, ja. Og det jeg har lagt mærke til, som jeg synes er super fedt online, som man kunne savne lidt mere offline, det er faktisk bedre facilitering af møder. Altså jeg havde det var også for Aalborg Universitet, hvor hun var stjernegod til at facilitere det. Og det kan jeg nogle gange godt savne, når man er det sted, ikke? At der faktisk er nogen, der sådan siger, nu kommer han, og det kunne være fedt, I lige lægger telefonerne, og husk, altså der kunne hun så sige, sluk jeres mikrofoner, eller et eller andet, ikke? Og sørge for, at der er nogen, der lige har nogle spørgsmål osv., fordi det frigør en mere til at stå og bare tale og gøre det, man er der for, ikke? At der faktisk er en facilitator på.
Og det behøver, det er jo nødvendigt teknisk set, men jeg fandt ud af, at det fungerer sådan socialt set, fungerer det faktisk også rigtig, rigtig godt. Altså få budt ordentligt velkommen, få introduceret og sige, at det er vores ansvar, at vi får det bedste ud af ham, der kommer og taler lige nu. Det synes jeg, altså, det vil jeg i hvert fald tage med mig at lære. Det kræver mere en eksplicitering af netop, altså som du siger, rollerne de bliver mere sådan, at vi er her i dag for det og det, og nu kommer den og den, og ja. Er der nogen? Ja, altså det kræver mere facilitering, og det gør møder egentlig generelt. Vi glemmer ja. Det bare lidt, fordi vi sådan bare lader det være, ikke også? Og så ja. Tænker vi, når vi kender alle sammen hinanden, og nu kommer der en ind, og så får man egentlig ikke lige kørt en præsentationsrunde og sådan. Så, og man kan virkelig mærke, og det er der også, at man kan se, at der er nogen, der bliver gode til at lave de der online møder. Der er nogen, der er fantastisk. Jeg kan huske, vi var sammen med nogle amerikanere for mange, mange år siden. Hvor man kunne se, det var de simpelthen bare vant til. Det kørte de simpelthen bare så godt, og de kørte så smooth, de der møder. Og det er jo ikke sådan, at det ikke kan jamen, det var det, det kunne man ikke sætte en finger på, hvad? De var bare så gode til det, de var så rutineret til det at sørge for. Og så ved man sådan noget som, jamen, kan man faktisk se alle dem, der er med til mødet, når man kun har billedet ude til højre, der skal man lige sidde og scrolle lidt og se, om der er en hånd op, og hvordan gør vi? Skal man lige huske at forklare folk, hvis I vil sige noget, så tryk lige på den her hånd op eller et eller andet, ikke? Så man får alle de der grundregler lagt fast. Så det kræver sådan lidt mere metakommunikation, altså kommunikation om, hvordan skal vi egentlig kommunikere og gøre det her. Ja, og det er faktisk meget sjovt. Jeg vil lige dele en samtale, jeg havde med en i går, en forlovskollega, som sådan havde, han havde måske sin bedste forlovsoplevelse, og efter 600 foredrag. Altså det hvor han er sådan, jeg tror, så vidt jeg forstod, så har han sagt til bookeren, jamen jeg kunne godt tænke mig, når det er online, at jeg ligesom havde 10, jeg kunne tale til, så jeg fik noget feedback fra dem, og kunne tale ordentligt til dem, og så kunne der jo være et kamera bagved, der stod og filmede det, vi sendte ud til alle andre, sådan at jeg fik den feedback, jeg har brug for. Og den her booker, han har hørt det simpelthen som et krav, så han har sagt til kunden, det vil han gerne have, og så har kunden sagt, det gør vi da bare. Så han har simpelthen stået og holdt et foredrag med 10 meget, meget deltagende, meget tilbagekanaliserende, meget lyttende folk, og han sagde, jamen til enhver tid vil jeg hellere tale for 10, der faktisk viser, at de lytter til mig, end for 500, der bare sidder og laver noget andet, ikke? Og det var voldsomt interessant, fordi det blev transmitteret ud til mange andre, der sidder og lytter, men det er som om, at de får også et bedre produkt, og han får en bedre oplevelse ud af det, ikke? Det var mere sådan hybrid envejs, kan man sige, ikke? Men samtidig med, skal man virkelig ikke undervurdere til, altså hvad man har brug for som formidleren, eller underviseren, eller mødeholderen, osv. Det er virkelig vigtigt for os med at kunne se folk, altså. Ja, vi kommer helt tilbage til, ikke? Altså, det er jo næsten sådan en tv-oplevelse, kan man sige, med et live-publikum, ikke? Og hvordan får man så skabt en levende, altså der ved man jo meget fra tv om, hvordan man gør sådan noget, så der kan man jo virkelig lidt tilbage og så se lidt af det der, altså, hvad har man egentlig af forskning omkring, hvad der fungerer i forhold til publikum, og hvordan man gør de der ting der, for det hybride er faktisk svært. Og facilitere at få gjort levende, og det er svært at være i som underviser særligt, synes jeg. Ja. Vi underviser meget hybridt i øjeblikket, det blev faktisk gjort hele her vejen her på 5. semester. Har der været, ja, per gang sådan en 10-13 stykker med, der er kommet ind via Zoom. Og den eneste måde, de har været til stede i lokalet på, det er sådan ved, at man kan se det her lille kamera oppe i hjørnet af. Ikke? Ja. Og der skal man simpelthen huske, og det er sådan nogle små ting igen, det der med også at være, lære de her former. Man skal huske at sige god morgen til dem. Man skal huske løbende sådan lige at sige, og jeg der så sidder med via Zoom, hvis jeg har nogle spørgsmål, så stiller jeg dem bare i chatten. Kigger op i kameraet, for nu kigger jeg væk fra kameraet. Og så, altså, hvordan man på en eller anden måde inkluderer dem og holder kontakt. Og det er også sådan, det er noget, man skal lære og ja, gennem praksis og blive opmærksom på. Ja, jeg kom nemlig til at tænke på, da han sagde det der i går, og på det, du siger, at man har jo også til sådan nogle koncerter eller awardshow, så caster man jo de publikummer, som skal stå forrest. De skal være ekstra gode til at vise de entusiastiske, fordi det giver en bedre performance både, og det er jo interessant, for der har du tre publikum, der har du dem helt op foran, og så har du alle dem, der sidder i sal, og så har du dem, der sidder hjemme på tv og kigger med, ikke? Så man gør simpelthen alt, hvad man kan for at facilitere den gode præstation, kan man sige, som igen jo er med til, at man selv kan være mere nærværende, som tilhører. Og der kan vi måske lige tage noget omkring det, Anne Starbæk Bager skrev i chatten på LinkedIn, hvor hun netop skrev det her med erfaringer med om studerende eller tilhører, hvem det nu er, om de faktisk tænder deres kamera, fordi nogen kan ikke lide at gøre det, og det kan jo være, at det
kan handle om med unge, og vil man se, hvem der er, hvordan ens hjem ser ud, og så videre, ikke? Men det er jo et vanvittigt spørgsmål, et godt spørgsmål, og der nævnte du faktisk, at der var nogle erfaringer med det, og linke til nogle artikler, vi også kan linke til her, men hvad vil du kommentere, hvad er din kommentar på det? Ja, det er altså, det er virkelig, virkelig en svær problemstilling, fordi som underviser er det så utrolig ubehageligt, altså, man kan slet ikke, altså, folk forstår det ikke, og der vil sige, der kan man måske prøve at få nogle af de studerende til at præsentere, og så opleve den der black screen of death, eller hvad man skal kalde den, altså fordi det er simpelthen så hårdt, og nu ved jeg det, fordi de femte semester studerende har lige lavet online undervisning for første semester. Ja. Og nu snakker jeg med nogle af dem, så det var, ej, hvor var det bare frygteligt at komme ind, og så var lige der kamera slukket, det var bare så overskridende for os. Ja. Og næste gang, så vil de i hvert fald tænke over at tænde deres kameraer. Men noget, man kan gøre, som er en mellemting, det er jo for eksempel at bede folk om at sætte et billede på. Det kan man gøre i hvert fald i Zoom. Det hjælper en lille smule for underviserne. Og man kan jo selvfølgelig have en dialog om det. Jeg tror, det var det andet, hun ville prøve, og som jeg kunne se, desværre kunne ikke få hende med. Nej, men det kan jeg jo gøre efterfølgende, at snakke med hende. Ja, og hvad er det en erfaring? For nu hun prøver at tage det op med det studerende og spørge, for det tror jeg egentlig er det bedste, man gør det. Så, hvorfor er det egentlig svært for jer at tænde kamera? Det kan være, at de siger, at jeg ligger hjemme i min seng, jeg har ulet hår, og jeg bor i sådan en lille værelse, hvor der er en underlig plakat i baggrunden. Jeg har simpelthen ikke lyst til, at I ser mig. Og, men det kan jo være reelle bekymringer, ikke også? Eller at de er syge, eller ser flade ud. Ikke? Altså, der er masser af gode grunde til, man ikke har... Og altså, der var faktisk også nogen, der på et tidspunkt skrev, og det kan jeg ikke kunne finde det igen. Men man er jo faktisk ikke vant til at kigge på hinanden i løbet af en forelæsning. Man sidder på rækker, og så kan man måske kigge til siderne, ikke? Men man er ikke vant til, at alle folk lige sidder og kigger på en samtidig. Og det er jo det, man føler i virkeligheden. Det er jo, at alle kigger på en, og alle kan se en, fordi man har sådan en væg af 50 billeder, ikke også? Så på en eller anden måde kan det også virke overvældende lige pludselig, at alle kan se en, ikke? Ja. Så man kan arbejde med det. Jeg tænker bare, at det er der ved vi så begge to, at du har jo faktisk oplevet som studerende at være den eneste, der var til en forelæsning. Sidde helt alene på første, eller jeg ved ikke, hvor du sad nok på første række, nok sidder på underlig side bag os, ikke? Men faktisk har prøvet at sidde alene og skulle tilbage, kan du sige, til en undervisning. Det må være lige så hårdt for dig, som det var for en. Det tror jeg. Ja, det var meget hårdt netop at skulle være så meget på også som studerende. Og det er jo også det, man glemmer, at de vil også gerne en gang imellem zone ud, og det gør de jo også i forelæsningerne, ikke? Altså så gør man noget andet, ikke? Men det bliver lige hvis man ved, at ens... Sådan, ja. Ja, ikke også? Altså alle andre sidder og ser på en, når man zoomer ud og sidder sådan og laver... Altså, der bliver det mere tydeligt, ikke? Faktisk føler, at man er meget på, hvis man har sådan en kamera, der er tændt. Ja, så det er i hvert fald et sted, hvor det er værd at undersøge mere. Man kan sige, det er noget, man gør opmærksom på, og det er nok nemmere som virksomhed at lave en politik omkring det, hvis man må det. Og der kan være nogle tekniske ting, der kan hjælpe med at sætte en baggrund ind. Eller et eller andet. Ja, og nu har jeg faktisk et billede på. Men som formidler vil jeg også sige, det der er hårdt, det er jo, og det er jo også... face to face, det er jo ekstremt hårdt at tale for nogen, som simpelthen er væk, når de er der. Altså det er drænende for os, det vil du også opleve, ikke? Det der med, at det kunne så godt tale i en væg i dag, og det er måske endnu hårdere at tale til folk, der kigger væk, end hvis jeg bare havde talt til en væg. Så det, der kræver rigtig meget af os, det er jo en del af min faglighed, det er jo at tale til folk, der lige har spist, og egentlig har brug for en lur. eller har tømmermænd. Altså, ja. Jeg har talt til lederkonference, hvor 80 tilmeldte var der, og 12 mødte op, fordi de andre havde tømmermænd. Tre af dem kom fra bar, de må gerne mødes. Så jeg tror også, vi skal vente, husk igen at sige, at men det er vigtigt som deltager, at både offline og online, hvis man vil have noget ud af det, man ser, så kan man faktisk bidrage bare med at vise, at man faktisk lytter. Og igen, så må man også erkende, som den, der fortæller noget, at så må vi også gøre det spændende at lytte til. Ja. Det er en forhandling, man kan have, ikke også? Jeg havde et hold, hvor de ikke var så vilde med at tænde kamera, så sagde man, kigge en gang imellem, så lige smide en figur ud i chatten og sådan noget, og vise jer der. Og stille nogle spørgsmål, engagere jer på andre måder, og altså...
Og man kan måske også sige, at hvis det bliver mere en form, man bliver vant til, så kan man jo sige, at når man møder op til sådan en forelæsning, så er alle bobbet og klar og har været i bad, og man har sit studerende outfit på, og så kan man tænke over det på og arbejde med det på. Men jeg tror, man skal, altså, man skal forstå, at der kan være gode grunde til, at folk ikke har det kamera på, og man skal sørme også forstå, som studerende, det tror jeg kun, man skal simpelthen bede nogen om at præsentere sig, alle de slukker kameraet, så oplever de det selv. For jeg tror, det er først, når man virkelig har den der oplevelse af at holde op, hvor er det bare virkelig, virkelig frygteligt at stå og tale ind i den her sorte væg her, at man helt forstår det. Og især noget omkring humor, for det er jo en af mine faste værktøjer, det er på humor, at stå og tale til noget, hvor man ikke får nogen reaktion, det er simpelthen... Jo, det er endnu værre, hvis de kigger og ikke reagerer. Så jeg kan se deres kamera, de ligger, så er det slemt. Men det er så vanligt, og så kan jeg jo spørge, okay, det synes jeg ikke var sjovt, så skal jeg bruge noget andet næste gang, kan man sige. Ja, så kommer der forsinket grin, fordi der er delay på, ikke? Altså, så, er man sådan, ja, så kommer grinet lidt efter, man egentlig havde forventet det. Jeg prøvede med at for eksempel tage en forhørforening, så er der nogen, de kan mundaflæse. De kan ligesom forstå i real time. Så er der nogen, som læser en tegnsprogs folk, de forstår sig lidt senere, og så er der dem, som læser, hvad en sidder og skriver på skærmen. Så det vil sige, at det er tre tempi, de reaktioner kommer. Og der er jeg jo videre i det, jeg siger, ikke? Så nu er der nogen, der griner, om det var måske til det før, og så kommer der grin, ikke? Nu er det så det, eller... man kan bare komme ud af, det er rigtig vigtigt, hvis man lader noget ud af det, man sidder og ser på, at man kan bidrage rigtig meget med sin opmærksomhed. Og vi må også være gode til at inddrage folk på forskellige måder. Og der har Claus Dan Petersen, han har også spurgt ind til nogle fif og træk. Den tager vi lige lidt hen mod slutningen af. Vi har stadigvæk lige noget tid, for jeg vil gerne lige komme omkring nogle af de andre begreber fra dine sites. Og det kan måske blive lidt akademisk, ja, det gør heller ikke noget. Men et begreb, som jeg også mener, jeg har hørt dig før tale om, som du også havde i de her slides, det var the long tail of participation. Vil du lige uddybe, og man kan sige, at du har en y-akse og en x-akse, og så starter den meget med at være højt op herop, og så dykker den så ned undervejs. Ja. Og det, der ligger i det begreb, det er taget fra sådan noget web 2.0-tænkning. Mm. Det er, hvis man nu siger, at den øverste kolonne, den kan man godt koncentrere sig om. Det er for eksempel popmusik. Alt det, der er populært, jamen... Der er så mange mennesker, der er interesseret i det. Der er rigtig mange mennesker, der er interesseret i det. Og det, man så sagde med den der lange hale, det er det hele vejen ud af. Jamen, der er faktisk mange i nichen. Så hvis du har en forretning, hvor der er mange nicher, hvis du har nicher nok, så er det faktisk flere folk end alt det populære. Så det handler om, at der er en stor flok derude i verden i virkeligheden. Exakt, det er antallet af mennesker, eller hvad? Ja, det vil være det samme antal, eller flere. Ja. Den der lange hale... Ja. Den er i virkeligheden, der er flere mennesker i hele halen, end der lige er i toppen. Okay. Når man tager hele stykket der. Ja. Ja. Yes. Så det er sådan, god, den er lidt svært forklaret, når man ikke har den for sig der. Især to. og det, jeg synes, der er det, jeg synes, der er interessant ved den, det er også, at det er også noget, vi har oplevet i coronatiden. Det er jo lige pludselig, hold op, var der mange folk, der er interesseret i noget. Da vi holdt Network Learning Conference, så sagde vi, jamen den bliver gratis og online, og 500 tilmeldte lige pludselig. Mm. Og det er vi bare... aldrig oplevet før. Altså, der kom ikke 500, men over de der tre dage var der så i hvert fald 250, der sådan deltog on off, hvilket er det dobbelte af, hvad vi plejer at være, kan man sige. Mm. Så det der med at lige pludselig at sige, at vi har også mulighed for at inddrage folk, som ellers ikke vil have mulighed for at komme. Og det tror jeg også, jeg har hørt folk sige med masser af forskellige seminarer. Forskningsseminarer, det kan være enormt svært at holde et eller andet. Altså sige, kom den her dag, og vi giver frokost, og så dukker der sådan, ja, 5 forkølede forskere op, og så lige pludselig laver man det online, og så sidder der 50. Mm. Mm. Fordi det her med, at man ikke skal, det er den her fleksibilitet igen, at man ikke skal bevæge sig et eller andet sted hen, at man lige kan være med i 2 timer, og så kan man gøre noget andet. Mm. Men det giver altså også en... Det er en ting, det kunne man sådan sige, det giver det lidt bedre mulighed i Danmark, men hvis man tænker ud over Danmark, så sidder der altså også folk i Peru, og der sidder i Nepal, i Afrika, der sidder utrolig mange steder, de har ikke en chance for at komme til Europa til en konference for eksempel, men de kan jo være med online og få en masse ud af det og kunne bidrage, så vi får lige pludselig, altså man kan sige, den der long tail, og måske i virkeligheden,
så har vi et kæmpe publikum derude i verden til nogle af de ting, vi gør, som vi aldrig har oplevet, og som vi aldrig har talt til, som vi aldrig har inkluderet, fordi vi ikke har tænkt på dem. Vi har tænkt på det nære og komme og være med. Så det er det, der ligger i den der long tail of participation, der vi måske kunne tænke over, at vi har mange flere folk med, som gerne vil være med, og som vi bør have med, fordi vi skal også have nogle, i hvert fald inden for det akademiske, nogle stemmer med, som man kan sige, ikke normalt kan dukke op til de konferencer. Så det er det mere fordybende og nichepræget, men den teknologi bliver altså muligheden for, at flere kan dyrke den, og der er musik jo et rigtig godt eksempel. Altså jeg tror, et af de mest solgte musikstykker i verden, det er The Girl from Ipanema, som er jazz, som lyder, vi kender måske fra reklamer, ikke, men som kender, at de kan værdsætte for noget helt andet end så meget. Men det er jo, og det er sådan noget, der bliver med at sælge over årene, kan man sige. Ikke? Så det vi kan lære ved det, det er jo ligesom at sige, at vi skal ikke være bange for vores nicher, og vi skal faktisk bruge de muligheder, der er for det fordybende og for det, ja. Jo, vi kan gå fra at være måske 10 mennesker, der mødes fysisk, til at vi er 100 mennesker, der mødes online, eller 50, ikke? Altså, at vi lige pludselig får åbnet op og tænker, der er faktisk flere, der er interesseret i det her. Ja, ja. De har bare ikke haft tid til at komme, eller mulighed for at komme. Ikke? Ja. Godt. Jamen, vanvittigt interessant. Og det kan vi jo lige så godt tænke i, kan man sige, fordi du, jeg ved du, at du har jo skulle rejse meget rundt i verden og deltage i ekstremt akademiske ting og sager, ikke? Og der ved du jo også, hvor meget det praksis kræver at skulle, altså især når man har børn og alle de der ting, ikke? Altså sige, jamen det jeg kan da også godt sætte pris på at aflevere børn og så tage ned på mit kontor og holde foredrag. Når jeg fordyber mig, når jeg ikke skal sidde så meget i bilen. Det giver da bestemt nogle muligheder. Også bare det, vi kan sidde her og snakke sammen, og der er nogen, der synes, det er interessant. Apropos dans, vi snakker om i starten, så havde du også en slide, der handler om tinkering versus institutionalisering. Ja. Og det er også, der er vi også stadigvæk inde på fleksibiliteten. Og vil du lige prøve at uddybe, for det er sådan to poler. Jamen det handler også lidt, altså det handler meget om, hvordan virksomheder og uddannelsessteder egentlig har ageret i den her tid. Der synes jeg, vi kan lære meget om, hvordan vi egentlig skal arbejde som organisationer, fordi der har været en utrolig stor fleksibilitet i forhold til, hvad gør vi lige? Folk har fået lov at drøne derud af og tage et eller andet og sige, okay, prøv at køre med det. Så må I skulle holde nogle Zoom-møder, og så må I gøre et eller andet. Og praktikerne har rendt afsted og fået ud af en masse, og så har altså de der sådan afdelinger, der arbejder med det, de har også været gode til at sige, så laver vi lige, så køber vi det ind, og vi laver nogle guides og får bredt det ud i organisationen. Det var meget agilt. Det har været meget, hvor man sådan har taget ind og så sige, jamen der må være en dans mellem praktikerne, der brænder den af og prøver en masse ting, og så også der skal supportere. Hvor der nogle gange er ikke en dans, men nærmere nogen, der sidder i hver sin ende af lokalet og ikke rigtig mødes, fordi hvis vi skal have Zoom, så skal vi have et halvt års udredning, og der skal skrives rapporter om, hvad vi må. Og så er der nogle undervisere, der tænker, okay, jeg, nu gør jeg bare et eller andet, det kan jeg ikke gå og vente på. Så der tror jeg, man sådan, altså, den der support-enheder og tekniske afdelinger har mødtes mere med dem, der er praktikere inden for alle mulige måder. Og den, der tænker jeg, der kan man godt lære lidt af den der agilitet og den der fleksibilitet, og det samarbejde, der egentlig er opstået hen over midten, kan man sige. Ja, og det er i høj grad også noget, det er nogle de historier, jeg virkelig har sat pris på, når jeg snakker med kunder, altså jeg husker stadig, jeg kan ikke huske, hvad det er for en landsforening, men det er nogle af dem, der arbejder med, altså det julemærkehjemmene, det anbragte børn og så videre, og socialt udsatte. Hvad medarbejdere har fundet på i de her tider, ikke? Fordi man har sagt, ved I hvad, sørg nu bare for at holde folk kørende og lad være med at dokumentere alt. Altså bare sørg for, at vi klarer det her, ikke? Men der, for nogen, der skriver, altså det var sådan en konklusion, at det har været meget meningsfuldt, men også hårdt. Men altså, en eller anden, som har været vant til at sidde med folk og snakke med dem, han begyndte at tage på byvandringer med et kamera på hovedet, og så gik han og fortalte, og så kunne folk sidde derhjemme og følge med i, at det kunne være, at nogen af dem kunne også sige, prøv lige at gå ind og snakke med ham, der sidder den information derinde. Og så gik han derind og fortalte om, hvad der skete, ikke? Og jeg kan huske nogen, der arbejdede med udsatte børn. Jeg kan ikke huske, om det var julemærke hjemme faktisk, men det der med, at børn var jo så hjemsendt.
Det vil sige, for at snakke med dem, bliver man nødt til at tale med deres forældre, og så fandt man ud af, jamen det giver jo rigtig god mening at snakke med børnens forældre også. Det plejer faktisk ikke at bruge så meget tid på, for vi har jo børn hos os normalt, ikke? Men man laver en indsats i hele familien, ikke? Og det synes jeg er, der var simpelthen, og det synes jeg faktisk, man giver, vil også lige prøve at linke til, fordi de har faktisk skrevet rigtig mange gode artikler omkring, hvad praktikere har fundet på af ting og sager, som man aldrig har kunnet før, fordi hvor står det, at vi må det her? Altså det er den tinkering, vi snakker om, ikke? Hvor institutionalisering, det vil være alt det der dokumentation. Og det er også lidt det, som Rane Villerslev har for eksempel også forsøgt på Nationalmuseet, hvor han siger, at nogle gange, så trækker han elastikken så langt ud, som den overhovedet kan, inden den springer. Og det er ikke det derude, der er så interessant. Det er faktisk, når man slipper elastikken igen, og så ser, hvor falder den på plads henne. Og den falder som regel på plads et nyt sted, end hvis man ikke har trukket i elastikken. Så det er derfor, han laver nogle ekstreme ting. Det er for at se, hvad sker der egentlig ved, når vi ryster det lidt. Og det er et godt billede, for hvor falder det så på plads, ikke også? Ja, det er godt billede. Ja, og det er jo det, der også kan give nogle nye altså, muligheder for jer forskere at kigge på. Altså, hvad var det egentlig, der skete der, sådan at vi får jeres perspektiv på os? Fordi det, man, det er jo sådan, at man finder nogen, der har lavet en anden op på en scene og fortæller folk, hvordan de skal gøre. Og det er godt til inspiration, men det er ikke nødvendigvis godt til anbefalinger, fordi at det er svært at sætte evidens på. Der er en grund til, at det fungerer lige for den person, og der kan I jo tage noget mere at kigge på, hvordan passer det ind i nogle større referencer. Ja, forhåbentlig. ja, nogle gange, men det er jo... Ja, faktisk, jeg købte en bog for ikke så længe siden, at er der evidens for evidens, og det er meget, meget sexy titel, men det var meget spændende at se på det der med, at meget af det, vi kalder evidens, jo faktisk er det, der kan siges i det sprog, som vi normalt taler evidens i, men det vil sige, at der er en masse ting i undersøgelser, som vi ikke får beskrevet, fordi vi har ikke et evidenssprog for at tale om det i. Altså, og det tænker jeg også noget af det, du har jo også tidligere arbejdet så meget at have observatører på læringsprocesser. Jeg kan huske, at med PhD for eksempel, jamen, hvordan får unge egentlig idéer? Hvor kommer det egentlig fra i alt det der? Ikke? Det er jo også vanvittigt spændende, ikke? Og så ligesom bare træde tilbage og stå og kigge på, hvad har I tid til det nu? Har I tid til at sidde og se på, hvad for nogle erfaringer, der kommer ind? Eller hvad gør I? Jamen altså, vi er med i en undersøgelse. En større undersøgelse sammen med Undervisningsministeriet og 9 andre institutioner. Har vi fået en lille smule penge til at lave en undersøgelse af universiteterne og professionshøjskolerne. Og hvad man har gjort, og hvilke erfaringer man har høstet. Og de data skal vi til at kigge på nu. De er underlagt tavshed indtil der er noget mere håndgribeligt. Men det er der heller ikke nu, så jeg har ikke så meget at sige nu. Man skal have kigget på de data, simpelthen, og sagt, hvad er der sket. Men det er utroligt svært, ikke? Fordi altså, jeg synes, man meget skal hæfte sig med, altså det der, hvad er de positive ting været? Fordi man kan sikkert finde en masse, der er gået galt, ikke? Fordi, altså, hvad pokker kan man forvente? Så netop at sige, hvor har folk faktisk fundet ud af noget helt vildt? Det der med byvandringer med kamera på hovedet. Jeg snakker med Britt Jelsbak, der arbejder med jobcentre blandt andet, ikke også, og samtaler. Det har været helt vildt godt for nogle jobsøgende eller klienter, eller altså at kunne skype og holde online møder og komme sammen på den måde og diskutere. Altså, der er opstået en hel masse. Altså, vi har fået sådan en window of opportunity på en eller anden måde, ikke også, hvor der er en hel masse små praksiser, der er summet op. Og nu kan jeg lige se, at Peter Dalsgaard fra AU har fået sådan et projekt, hvor der er en side, der hedder Ideate nu, hvor de skal prøve at samle op på tværs af brancher, hvad nogle af alle de her erfaringer har været. Og det laver sådan et inspirationskatalog. Det tror jeg, det vil være rigtig, rigtig værdifuldt, fordi der er sket sindssygt meget, og man har fundet på helt vildt meget, fordi man lige har kunne slippe tøjlerne lidt. Godt, men det, og det, er jo, det er jo det, der er spændende nu, det er, hvordan kan praksis og jer forskere, som har, som du startede med at sige, så mange års uddannelse, og da vi snakkede om i går, så sagde vi også, at vi sikkert ende med at sige, at du i hvert fald vender at sige, at der er meget mere, der skal forskes i. Ja. Send flere penge. sådan med det, ja. Og det, men det er også derfor, vi har nu som stat, der, som dig, der skal sidde og kigge på de her ting. Og det er vanvittigt spændende lige nu. Så vi kom faktisk forbi de her forskellige slides, du havde, som jeg håber, at I kan dele også. Vi nåede ikke lige konkret fif til at skabe deltagelse. Den kan man også godt finde, jeg fortæller også gerne om ellers. Det er jo nogle af foredragsholderne.
Men jeg tror generelt det der med, som vi også har været inde på, det er en vekselvægt mellem dem, der lytter og dem, der taler, og måske også dem, der faciliterer det. Og tænke i inddragelsen, og tænke i, vi kan ikke bare filme, hvad vi ellers har lavet. Det kommer ikke til, det bliver sådan lidt, det kommer til at falde mellem to stole af, hvad der bare er at virke. Så kig på nogle af de metoder, der er til at udvikle det her. Jo, man kan sige, jeg tror i virkeligheden, det med, at man har gjort ting på Skype og Zoom, har egentlig bare gjort tydeligt, at der er nogle former, der faktisk ikke er særlig gode. Jamen, forelæsning er faktisk kedeligt. Det er faktisk lang tid at sidde 45 minutter og lytte til nogen. Måske man skal bryde det op og sørge for at have nogle små aktiviteter hver 10 minut, hver 15 minut. Og det er også noget, man skal gøre online. Man bliver nødt til at afbryde lidt, og man kan ikke snakke i så lang tid. Det gider folk simpelthen ikke, og man kan ikke lytte på det. Og det bliver hårdere at sidde og lytte på grund af alle mulige forskellige ting. Så jeg synes det egentlig, altså jeg tror det har gjort et problem helt tydeligt, kan man sige. Men det er egentlig hele tiden, der er et problem. Ja, og det er også det, der vil være mit en, hvis jeg har tænkt på vejen, bare sådan et fif til inddragelse, eller til i hvert fald at bryde det, det er at lave skift. Altså om det er måde, man taler på, måde, man bevæger sig på, eller man sådan siger, nu skal vi tage et fællesskab, og jamen, så vil jeg gerne tage en totempel med ind, og så kigger folk lidt på den, og jeg kan gå rundt, og folk kan røre ved den, og tage billeder, eller hvad de nu vil, ikke? Men skift i den måde, man deltager på, og det, man ser på, det er måske det vigtigste. Skift mellem teoretiske tilgang, skift mellem humor, anekdoter og alle de her ting. Ja, variation og skift er to gode nøgleord, ja. Godt, jamen lad os svive det, så fik vi også lige kom lidt omkring Claus' spørgsmål. Derfor sendt det her ud og få lige nogle links og så videre med for dig, men det er super, at du lige vil stille op og sige, hvad det er, I sidder og du sidder med, og ikke mindst også, at vi skal virkelig huske på, at der er nogen, der har rigtig, rigtig mange års erfaring med det her, som vi prøver at kaste ud i lige nu. Så jeg håber, at det her også kan tjene som eksempel i at prøve at møde hinanden lidt. I den. Godt. Men tusind tak for det. Tak fordi jeg måtte være med. Det var en fornøjelse. Og jeg skal jo lige sige, jeg linker lige til din forskerprofil også, for du kører faktisk meget i at dele undersøgelser og viden, og har skrevet vanvittigt mange artikler. men tusind tak, fordi du deltog. Ja, i lige måde. God dag. I lige måde.